Goddag og velkommen til en ny video. Der er sgu nok nogle af jer, der har tænkt på omkring Bimmen. Hvad fanden har du egentlig lavet siden sidst vi talte sammen? Nu skal I høre. Vi kan starte med omkring, jeg har lige noget greenscreen her i baggrunden, som jeg lige skal prøve at tjekke, om det overhovedet virker. Hvis det ikke virker, så skal jeg have noget mere lys. Mere end det man ser her. Så det nøjes vi bare med her i stedet for. Helt seriøst, hvad er sket? Jeg er flyttet til Falster. Tæt på Stubbekøbing. Det er det, jeg siger for i forhold til det. Så er jeg blevet medlem af en klub, der hedder TVM, Multimedia Klub, hvor jeg laver tv-produktioner og det hele. Og det her er bare fordi, jeg prøver at være lidt freaky og weird as fuck. Edgy shit. Kan ikke rigtig finde ud af noget som helst originalt, så må man hellere tage noget, man kan finde i stedet for på nettet i stedet for. Udover det, så laver jeg også gaming-videoer. For ligesom at underholde mig selv, så det that's pretty nice, if you get it. Hvor jeg allerede, I har jo nok allerede set, at jeg har lavet min Half-Life-serie, Random Episodes, og nu er jeg i gang med en ny en, som jeg kan lige så godt nævne nu. Jeg har allerede nævnt for min lillebror, som er Indiana Jones and the Infernal Machine. Nice as fuck. Virkelig fedt. Fedt at gå tilbage til sådan nogle gamle spil, man spillede siden dengang, men var en lille dreng, og dengang det var på... sådan nogle demospil i, eller det var sådan nogle små demoer, man fik med i sin se- og hørblad, hvis I kan huske det. Those better days. Oh damn. Ja, og så prøver jeg at blive draget inspiration af nogle YouTuber af forskellige navne, men jeg prøver at undgå, at jeg sådan bare tager en video, så cropper lorten ned. Nej, det skal ryge direkte på the one and only green screen. Så, well, that's the fucking update for you. Så, det er lidt spændt på, hvordan folk tager imod det. Jeg er spændt på omkring det hoved virker med lortet. Og så ser jeg frem til, at i fremtiden for mig selv får lavet noget mere produktion. Fordi det er det gode ved Multimedieklubben. At jeg får lavet en masse tv-indslag. Og på et tidspunkt på sigt vil jeg nok forhåbentlig få en elevplads. Så stay tuned. Og lad os lige sørge for, ligesom, at hele coronavirusen ikke kommer og fucker det hele op. Ja. Hvad jeg prøver at sige, lad os prøve at undgå at lade coronavirusen fuck det hele op for os, så kan jeg rigtig godt til, at vi ses en gang på et tidspunkt. Ha' det rigtig godt.